Tusind tak for, at du er kommet med mig på min kanal YouTube om sønderjysk. Selvfølgelig. Ja, først kan du fortælle mig om dig selv? Det kan jeg godt. Ja, okay. Jeg hedder Frederik Klak. Jeg er 35. Jeg bor her i kommunen. Nu stiller jeg op til... Sønderborg? Ja, i Sønderborg, ja. Ja, okay. Jeg bor ude i en lille by, der hedder Hørup Hav. Ja. Og jeg stiller op til kommunalvalget. Det er her den 18. november. Okay. Jeg bor med min kone og 3 børn. Ja. Min kone arbejder som sygeplejerske, og jeg arbejder som ingeniør og sælger. Jeg vil gerne tale med dig om de sønderjyske sprog. Voksede du op med sønderjysk derhjemme? Ja, både ja og nej. Okay. Min mor, hun taler sønderjysk. Med os, der talte hun rigsdansk, eller noget i den dur. Når hun så talte med ældre mennesker, eller hun talte med nogle skolevenner, eller et eller andet, så har det været sønderjysk. Okay. Vi har haft nogle lærere i skolen, der har talt sønderjysk, men også nogle, der ikke gjorde. Voksede din mor op med sønderjysk derhjemme? Ja. Taler du sønderjysk med din mor ofte? Ja, nej, det er ikke så meget, jeg bruger det. Jeg kommer nogle gange til at slå over, eller jeg prøver at slå over. Hvis jeg taler med nogen, der taler meget sønderjysk, så forsøger jeg selv at tale sønderjysk. Min kone siger, at jeg ikke er så god til det. Det lyder dumt. Hvor godt taler du sønderjysk fra 1 til 10? 3-4 stykker. Vi havde for 8 år siden, der havde vi et arrangement, også i forbindelse med politik. Men så der blev jo afholdt verdensmesterskab i sønderjysk. Sønderjysk, okay. Så fik vi verdensmesteren ud og holde et oplæg, sådan med underholdning. Og de har jo konkurrencer og sådan noget i det her, hvor så skal han gætte en dialekt, hvorhen i Sønderjylland det er. Det var meget imponerende. Så det var måske 12, så jeg er nok på 3 eller 4. 4, okay. Har du venner, som taler sønderjysk også? Så vi har også et par gode makker i partiet, som også stiller op. Okay. Kim og Claus, de taler godt sønderjysk. Jeg tror faktisk også, at Janne gør. Så taler du sønderjysk med dem? Nej, de taler sønderjysk, og så slår jeg lidt mere over, men det er begrænset. Betragter du sønderjysk som dansk dialekt eller særskilt sprog som norsk eller svensk for eksempel? Nej, det er det ikke. Det er en dialekt, men det er en meget, meget vigtig dialekt, og det er en meget, meget vigtig del af vores kulturarv her i Sønderjylland. Og det vil jeg gerne være bedre til at bære den videre. Det synes jeg, det er noget, vi skal værne om. Jeg siger møgen, og det kan jeg også sagtens på at gøre hos mine venner i København eller et eller andet, fordi de ved godt, at jeg er fra Sønderjylland, og de kan godt se, det er sådan, vi har nogle sjove ord hernede, ikke? Så du betragter sønderjysk som i dansk dialekt? Det er dialekt. Okay. Men synes du, at de fleste danske forstår norsk bedre end sønderjysk? Det kan godt være. Altså, jeg forstår helt klart sønderjysk bedre. Fordi du voksede op med sønderjysk med din mor? Ja, jeg har boet hernede, ikke? Jeg har boet her i Sønderborg. Ja, for mig, jeg forstår norsk bedre end sønderjysk. Betragter du norsk som i sprog? Ja. Ja, som er forskellig fra dansk. Ja. Okay. Men du betragter sønderjysk som dialekt, dansk dialekt. Korrekt. Men måske de fleste danskere forstår norsk bedre end sønderjysk. Er du enig? Nej, jeg er jo ikke personligt enig. Om det er rigtigt, det kan godt være. Men det kommer meget an på, hvor sønderjysk vi snakker. Hvis det er ren sønderjysk, og man ikke gør noget. Jeg tror, alle, der snakker sønderjysk, kan godt gøre sig bedre forståeligt end norsk. De kan godt tale rigsdansk. Det kan godt være det med accent, men de kan godt tale rigsdansk stadigvæk, så en københavner også vil forstå det. På norsk er der rigtig mange ord, der også er anderledes. Ja. Selvom det er klart, at det sprog, der er lettest at forstå, som ikke er dansk. Norsk opfattes som i sprog forskellige fra dansk. Norsk og svensk. Ja. Men sønderjysk opfattes som dialekt. Ja, men det er jo, når det er inden for landets grænser, ikke også? Bekymrer du
dig om det sønderjys fremtid? Ja, det synes jeg. Det gør jeg. Altså, jeg kærer mig om det, og jeg synes, det er en meget, meget vigtig ting at holde i hævd. Så du bekymrer dig? Af natur er jeg ikke så bekymret. Jeg vil hellere være en optimist, men man må da erkende, at det svinder mere og mere ind med folk, der taler med dialekt, sønderjysk dialekt. Er du bange for, at sønderjys vil forsvinde i fremtiden? Jeg tror desværre, at det bliver mindre og mindre, og der er færre og færre, der formår at holde det i hævd. Jeg tror ikke, at det står lige til at forsvinde. Der er trods alt rigtig mange, der heldigvis stadigvæk taler det rigtig godt. Fordi din mor taler bare lige sønderjys med dig i fortiden. Men nu, du taler ikke sønderjys med din barn? Nej. Så du giver ikke sprog videre til den næste generation? Nej, ikke talesprog. Det er ord, gloser, fraser. Det giver vi videre. Altså. Vi vil altid kalde det bum i stedet for slik. Det er en af de ord, der ikke er. Og hvis der er nogle andre, hvor man ved, en trillebør eller et eller andet, det hedder noget, så vil jeg altid gøre opmærksom på, at det hedder sådan og sådan på sønderjysk. Jeg siger for det meste nok trillebør og ikke kridtbør, som det hedder på sønderjysk. Sådan er det lidt forskelligt. Som politiker, vil du beskytte og fremme det sønderjysk sprog i Sønderjylland? Ja, det synes jeg faktisk er en vigtig opgave. Det er en meget vigtig opgave, vi forsøger at bevare vores sønderjyske kulturarv bedst muligt. Hvordan man kan gøre det skal der være nogen, der er klogere end mig til at fortælle. Men det vil jeg meget gerne lytte til og formentlig bakke op om. Måske det er derfor mennesker at stemme for dig. Ja, det må vi se. Fortæl hvorfor folk stemmer for dig. Jeg stiller op til valget, fordi jeg i bund og grund ikke kan forstå, at vi betaler nogle af verdens højeste skatter i Danmark. Og det kan jeg ikke forstå, at vi ikke kan få mere ud af dem, end vi gør. Når vi betaler nogle af verdens højeste skatter, så burde vi også have verdens bedste velfærd. Og det er ikke det, jeg oplever. Og det tror jeg, der er rigtig mange, der ikke oplever, at vi har verdens bedste velfærd. Det vil jeg rigtig gerne gøre noget ved. Og det kræver, at vi får mere velfærd for de samme penge. Og så er der bare rigtig mange steder, hvor jeg synes, systemet fylder for meget, og borgeren fylder for lidt. Der er for meget system og for lidt frihed. Og en af de områder, det er det her med skraldesortering, hvor vi skal sortere i 10 forskellige kategorier. Eller hernede i gågaden er der også nogle skraldespande, hvor vi skal sortere i forskellige kategorier. Jeg synes, skrald det skal være nemt at komme af med, så vi kan passe på miljøet. Så skal vi lade robotterne og teknologien tage sig af sortering. For det er en meget bedre til, og det er en grønnere løsning. Frederik, tusind tak. Tak for dig, Sonny. Tak for, at du kom forbi.